det betyder alt. Altså på en eller anden måde, fordi at ikke med, at vi har de her små lokale ting, det er også det, der gør, at Odense blomstrer som en by på en eller anden måde, fordi at hvis vi går ned ad den samme gade hver eneste gang, og det kun er fakta, vi ser, jamen, så bliver alting bare meget ensformigt overalt. Så det er meget vigtigt, at vi tager fat i de her små kulturting, der sker i Odense, som Odense har at byde på, som man måske ikke har andre steder, og hjælper det med at komme til livs. Jeg hedder Markus. Jeg er 24 år, og jeg går normalt på universitetet på SDU som ingeniør i produktudvikling og innovation. Og så er jeg en del af den interne bestyrelse her i Malani. Yes, jamen mit navn er Mark Ruston. Jeg er i gang med at uddanne mig som skolelærer. Og ved siden af, så er jeg også i den interne bestyrelse i Malani, hvor jeg sidder og varetager normale opgaver, hvor vi indspiller folk. Jamen, jeg tænker, at vi passer utrolig godt ind i 2020. Hvis vi lige ignorerer, at der har været corona og så videre, at alting er blevet lukket ned, så skulle det jo være vores opstart og virkelig være, hvor vi tog fat i tingene og begyndte at vokse. Nu har vi så mulighed for at vokse lidt internt i stedet og lave nogle store planer. Men jeg tænker, at vores indtræffen her i 2020, det er netop, at vi kommer til at skabe noget for Odense, som ikke har været der før. Altså, ligesom at der er noget game og noget strugglers i KBH, og der har været noget talentudvikling i Aarhus, jeg kan ikke lige huske, men de har faktisk en skole for rapper og producer, jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Men det er meningen, at på sigt, der skal vi også gerne derop. Altså, vi skal have sat Odense på kortet, som egentlig har været meget stille førhen. Og det er simpelthen egentlig fordi, at jeg tror, at mulighederne har været begrænset for de unge. Ja, man kan sige, at Malani 2020, altså 2020 er året med ensomhed og året med mange tragedier, kan man sige, du ved. Og Malani for mig og for Mark og for mange af os, der er henne, du ved, er også et fællesskab, hvor vi altså om aftenen har et eller andet sted, hvor vi kan gå hen og mødes og hygge os med det, vi godt kan lide at lave, du ved. Så meget af Malani er jo også fællesskab, at der er nogen, der hører dig. Altså, at der er nogen, der ligesom siger, at du er sgu god nok, og du er god til det, du laver, du ved. Fordi der er, når man laver kreative ting, er det jo heller ikke alle folk, der sådan ligesom kommer og sådan, åh, du er lige gået i gang med, du ved. Altså, tit er det jo bare sådan, at man bliver nødt til at du ved, tage de komplimenter, man kan få fra hinanden, og støtte hinanden i det, man laver, du ved. Fordi folk er sgu pisse ligeglade, indtil du er en succes, du ved. Ja, det ser man i hvert fald ofte, ikke? Men jeg tænker også, at det er også noget, som der giver os utrolig meget, det er nemlig det der med, at vi kan mødes med nogle like-minded, der kæmper for det samme og rigtig gerne vil lave den her musik og gider nørde det også på en eller anden måde. Fordi jeg tror hurtigt, når man tænker rap og producering, så har de bare sat nogle trommer og en eller anden melodi, og så kører det bare. Men der er utrolig meget arbejde. Sådan er det også nogle gange. Altså. Sådan er det selvfølgelig også, men der er en masse finpudsning også. Og så bare det der med, at man ligesom kan spare med hinanden og... For eksempel, jeg kan da huske, da jeg startede med at skrive, da jeg var de der 12-13 år, der sad hjemme på mit værelse, ikke? Og så kunne jeg måske vise det, hvem viste jeg det til? Jeg viste det til nogle kammerater, som knap nok hørte rap dengang, ikke? Jamen, det er sygt nok, du ved. Okay, men hvor er det konstruktive i? Hvor skal jeg videre herfra, ikke? Hvor at vi har nogle helt unge, så unge som 16 år igen, som faktisk er rigtig dygtige, men de mangler den der hjælp til, hvor er det, jeg skal få sætte mine kræfter for at blive bedre, ikke? Fordi... Mm. Jeg tror, både du og jeg har brugt utrolig meget tid på at famle i blinde om at finde sig selv musikalsk og finde ud af, hvad det er, man skal arbejde på, fordi det er ligesom, når man kigger sig selv i spejlet, ikke folk, de ser noget andet, end man selv ser, og sådan er det også, når man laver musik, tror jeg. Ja, ja, altså det er jo et kreativt fristed, om man ved det sikkert kommunens beskrivelse på det, men det er jo et sted, hvor at kommunen i hvert fald bare giver mulighed for, at vi er en masse kreative sjæle på tværs af genre, altså nu snakker jeg musikgenre, men på tværs af kunstgenre, altså der
hvad hedder det, der er malere hernede, nogle kunstfolk, nogle graffitimalere og nogle, der reparerer ting, altså i sådan et grønt initiativ. Så det er jo et sted, hvor man for det meste kan få lov til bare at sprede sig ud. Og der er ikke så meget, indblanding i, hvad du bruger din container til, så vi er egentlig meget frie til at gøre, hvad vi vil i vores container. Vi må komme, når vi vil, og gå, når vi vil. Og der er altid en masse søde mennesker, der ligesom er klar på at snakke, når man mødes hernede. Og så har vi bare, en af Odenses bedste lokationer til at lave events, som vi laver events, du ved, med ikke stranden, var det lige ved, men altså i hvert fald noget vand lige ude foran. Udsigt ud over havnen, ikke? Og et stort åbent område, hvor vi har volleyball ved siden af, en parkourbane og minigolf og sådan noget, så folk de bliver i forvejen draget hernede. Det eneste, der sådan ikke rigtig er her, det er et sted, hvor man faktisk kan få sådan en kold eller en drink for den sags skyld. Så det er jo også det, vi har skabt her igennem sommeren. Et samlingspunkt hernede, hvor folk ligesom kunne komme og hygge og være fælles. En halv time til at happy barn der den lukker. Malang Lounge. Ja, altså det er jo vores bud på ligesom at få samlet folket hernede. Vi har lavet indtil nu to Malani Lounge, som der har været rigtig succesfuld. Vi sætter en bar op, og så giver vi folk muligheden for ligesom at være her, som de har lyst til, så vi giver dem nogle spil, de kan spille, altså alle de her spil, man kender fra havefesterne før, fra Roskilde og du ved, altså beer pong og ølbowling og de her ting her. Og så har vi taget lidt inspiration fra de her meget nye ting med, at man tager på bar og sidder og spiller brætspil og sådan noget der, så vi har nogle brætspil, hvis folk har lyst til det, og så har vi noget live musik, altså nu er vi jo selvfølgelig selv musikere, så vi bare spiller. Og vi vil egentlig også bare give mulighed for, at resten af den Odense musikscene kan få lov til ligesom at komme ind og give et par numre, du ved, og lige vise, hvad kan de. Vi har egentlig også lidt et koncept, der er kørende med det, og det er, at vi gerne vil hjælpe andre iværksættere også. Fordi at vores eventsdel er egentlig noget iværksætteri på den måde, at der faktisk kommer nogle penge ind i vores kasse, som vi bruger til at gøre os selv større og investere i næste omgang. Så første gang, der havde vi E-barn inde, som også er regelmæssigt nystartet, nede og lave cocktails, hvor vi gav dem en platform, hvor de kunne komme ud. Her anden gang, der havde vi fået muligheden. Vi havde fået en nyopstartet Goodman food truck til at komme. Det er så blevet aflyst på grund af corona. Men tanken var, at han betalte faktisk ikke noget for at være der dengang, men han fik mulighed for at komme og sælge mad, fordi vi havde hørt, at han manglede et sted at starte op, og hvordan kommer man i gang. Og det er også lidt det, vi gerne vil gøre hele tiden. Altså, vi vil gerne trække nogle nye musikere ind, som måske ikke har haft den platform eller mulighed. Også nogle af de andre, drinkselskaber. Den her gang var det meningen, vi skulle have Draft Tales indover, som er noget kvalitetscocktails, de laver på Fustasia, som fik mulighed for at komme og vise sig frem og fortælle om deres brand og sælge der. Så hele tanken er ligesom, om vi samler dem her, så man ikke hele tiden går til de samme store virksomheder. Vi har selv et samarbejde med Albani,
og gør det, fordi at de støtter os igennem nogle andre fronter, men også det der med, at man ikke bare får, ja, det ved jeg, Carlsberg eller whatever, til at sætte en eller anden ølvogn op, og så er det dem, der kører det, at vi går ned og finder nogle af dem her, der er opstartet, der virkelig har brug for det, fordi alle de store, de skal jo nok klare sig i sidste ende. Man kan sige, at vi holder det lokalt. Ja, på en måde. Vi har de her små lokale ting, det er også det, der gør, at Odense blomstrer som en by på en eller anden måde. Fordi at hvis vi går ned ad den samme gade hver eneste gang, og det kun er Fakta, vi ser, jamen, så bliver alting bare meget ensformigt overalt. Så det er meget vigtigt, at vi tager fat i de her små kulturting, der sker i Odense, som Odense har at byde på, som man måske ikke har andre steder, hjælper det med at komme til livs. Jeg tænker også især, at altså, lokalt for Malarne betyder rigtig, rigtig meget, fordi at vi er et sted, hvor vi ligesom vil sige, vi er odenseansk, vi er, altså Malani, Arni, Ni, altså det er altså lidt det der ordspil på Albani, og altså man kan sige, Albani har tit for mange folk, også fra folk i Jylland og i Sjælland osv., ligesom været synonym for noget odenseagtigt noget, du ved. Så det er, altså for os, der er Odense og også Fyn, men altså, fordi vi har også folk fra Fyn, og vi har folk, der vokser op i Vissenbjerg, i Ringe og i du ved, rundt omkring, men vi er ligesom et fynsk kollektiv, vi er ligesom et, noget, der gerne, altså hvis det vi gerne ville nå frem til, det var, at hvis folk for eksempel skulle ud og ansætte nogen, der skulle klare noget event, altså nogen, der skulle spille på Odense Havnefestival og kultur osv., altså nogle af de her ting, der sker i Odense, så ville vi gerne have, at de tog fat i os for os, da man ligesom tænkte Odense, kultur, Malani. Og så vi er, altså vi er fra Odense, vi er et sted, som der gør alting fra Odense, og vi kommer ikke til lige pludselig bare lige at flytte til København, og så kalde os Malani der. Det kan godt være, at vi udvikler, altså ude, hvad hedder det, så udvider. På et andet tidspunkt. Ja, og får en afdeling i København og en afdeling i Aarhus osv., det er ikke det, du ved. Men tanken er også, altså folk, de skal kende os som det odenseanske, yeah, som det lokale, som det fynske, som det sted, hvor at odenseanere ligesom måske har en mulighed til at komme op fra. Og nu vil jeg bare lige sige allersidste ting. Det er bare det, at når man for eksempel, når man rapper i København og så videre, så er du måske i ungdomsskolen, og den lærer, du har på ungdomsskolen, er måske PDB, som alle kender jo i Danmark, ikke? Og han ser, at du har sgu noget godt noget, og han siger, hey, skal vi ikke lige lave et eller andet? Og lige pludselig bliver du revet frem af PDB også og sådan noget. I Odense, der har vi ikke rigtig nogen af de her mennesker her. Hvis du går på ungdomsskolen, så møder du måske en Timur eller sådan noget der, du ved, som der også har, dygtig, men som også er rigtig dygtig, men jo ikke, altså jo ikke PDB store, du ved. Og så kan man, altså, og på den måde, der har vi ikke i Odense nogen, der for eksempel er så store, at de bare kan sige, ham her trækker jeg med på et nummer, og så er han stor, for eksempel. Lige for at lukke den af, også en af grundene til, at lokal er rigtig vigtigt for os, det er, at mange, altså jeg kender en del producer, som også kommer fra Odense, som sidder og arbejder ret stort i København eller Aarhus lige nu, men det er nemlig også, hvad de har gjort. De har valgt at tage til København eller Aarhus for at forfølge deres drøm, og det er fordi, der ikke er grobund her. Ja. Jeg tror også sagtens, at jeg kunne trukket teltpløkkerne op og sat mig derover og siddet og produceret og det ene og det andet, men vælger at blive i Odense, fordi der er brug for det her, altså, og det her, jeg er vokset op, så det er også bare synd, at man har en masse spirende talenter. Jeg bebrejder ikke folk, at de tager afsted, fordi man jagter sin drøm, men det kommer heller aldrig til at blive værre her, medmindre at der er nogen, der sætter en fod ned og siger, her der bygger vi noget, og det bygger vi videre på, indtil at det bliver stort. Så på den måde er det også lokale meget vigtigt for Malani, tænker jeg. Ja. Malani er et Odense kollektiv, et fynsk kollektiv, kan man sige, hvor vi gerne vil hjælpe folk med at komme ud med deres musik og med deres kreative fantasier, kan man sige. Mest lige nu, der laver vi musik, og vi laver events, så koncerter og så videre.
Vi har tre buzzord, som vi altid holder os til, og det står for fællesskab, musik og events. Så det er ligesom de rammer, vi bevæger os indenfor indtil videre. Ja. Men det er jo igen sådan et kreativt fællesskab, så mange ting kan komme ud af det, vi laver, kan man sige, i forhold til, hvis vi havde nogen, der kunne lide at lave videoer eller et eller andet, du ved, så kan det jo hjælpe til for eksempel at lave musikvideoer osv. Så i virkeligheden prøver vi at samle en masse kreative sjæle, der gerne vil lave noget kunst på højt niveau. Ja, det tror jeg sådan der. Du bliver angrebet en flue der. Og der er selvfølgelig nogen, som der varetager en masse administrative opgaver, og så har vi selvfølgelig folk, der bare er medlemmer. Ja. Hvor vi har dem inden, når de kommer og indspiller i studiet, og vi hjælper dem med talentudvikling og producering og forskellige råd, som man nu kan bruge, når man prøver at bevæge sig ind i musikindustrien. Mm. Altså nu er vi begge to fra Odense C, og alle os, der sådan er meget, meget med, er egentlig, i hvert fald mig, Mikkel og Mark, er fra Odenseområdet, Odense C. Det er vores opvækst, der er her, det er vores historie, der er her, kan man sige. Jeg føler, Odense, det er en meget tryg by. Jeg synes, at det er en by, hvor at man kan række ud efter noget, og så kan man faktisk få fat i det. Forstået på den måde, at der er ikke noget, der er så svært at gøre i Odense, at man ikke bare kan gå ned og bede om hjælp. Og det oplevede vi rigtig meget i starten, tror jeg, med at vi ligesom kunne spørge forskellige steder, institutioner, altså Kulturmaskinen eller Ungdomshuset eller whatever, du ved, kan hjælpe os med det her, har en idé til det her og så videre, og egentlig blev vi bare taget fat med åbne arme. Og så oplever jeg i Odense i forhold til kulturlivet, at et sted, hvor der lidt mangler nogen ligesom os, der bare som græsrodsbevægelse tager fat, hvor at man kan få fat, og så bare skaber et eller andet, uden at man behøver at have hjælp fra det ene, det andet og det tredje, uden man behøver at have en eller anden støtte på 500.000 om året eller et eller andet. Noget af det, jeg tænker, Odense i hvert fald har manglet i rigtig lang tid, også inden vi ligesom kom til, det var nemlig det her kreative fællesskab, hvor man ligesom havde en mulighed for at komme ind og tilbyde sine egne kompetencer og så være en del af noget større, så man ligesom kan hjælpe hinanden. Så for eksempel har vi nogen, der laver musikvideoer, hvor vi har nogen, der kun laver rap. Så har vi en masse producers, som rigtig gerne vil lave musik, men ikke har nogen rappers, der gider lægge, eller kan finde rappers, der vil lægge på deres beats. Og det er ofte noget, som jeg har set, at Odense er manglet, for det har man i forvejen rundt omkring i Aarhus og København, hvor det Odense altid har haltet lidt bagefter. Og det er ligesom det, som vi gerne vil prøve at give til Odense nu. Ja, man kan sige, at tit har det også været lidt indspist i branchen, hvis man kan sige det på den måde, at det er sådan ligesom dem, der voksede op sammen og gjorde deres ting sammen, det var dem, der ligesom måtte være med i klubben, eller altså, hvordan man skal sige det, ikke? Og imens at vi egentlig kan møde en på en bar, og så være sådan, jamen vi laver det her, jamen lad os høre dig, du ved, hvis du er god nok, så får du lov til at være med, altså du behøver ikke du behøver ikke have kendt os i 10 år, du ved. Du behøver ikke at lave præcis den her slags old school rap, du ved. Du må gerne lave whatever, bare at vi synes, at det... Altså bare, at vi har lyst til sådan der arbejde sammen med dig også, fordi vi bruger selvfølgelig en masse vores tid på ligesom at hjælpe andre, men selvfølgelig skal vi også synes, det lyder fedt og så videre. Så, men det er der, hvor vi ligesom prøver bare at tage fat i alle mulige, fordi folk er faktisk virkelig gode nu om dagen. Det er ikke kun dem, der har rappet siden de var 10 år, der er rigtig gode til at rappe mere. Folk, de har sådan generelt bare lyttet til rap og rappet med, du ved, og så kan de fleste bare lave nogle gode flows. Rap er jo også noget, der bliver ved med at vokse. Ja. Altså, man har jo flere gange regnet med, at det var en døgnflue, ikke? Mm. Men det har bare gang på gang vist, at det er næsten en foretrukne musikgenre. Altså, det er også den genre, hvor der er flest kunstnere indenfor i Danmark, og den, der trækker flest views ind i øjeblikket. Ja, 60-70'erne og sådan var det rockstjerner, du ved. Nu rockstjerner, rapstjerner. Ja, det er lidt det, der er sjovt at se, og det er den udvikling, som også sker. Og der sker utrolig meget i rap lige i øjeblikket. Altså, vi har virkelig et stort genreskift til noget virkelig new age rap, hvor jeg har lagt mærke til, at der er mange af de lidt ældre rapper, der har været i gamet, de tager sådan rigtig langt afstand fra det nye, fordi at det simpelthen er i så meget udvikling, at det næsten er væk fra det, som de voksede op med. Ja. Og jeg tror også, at der er mange unge, der måske har talent, som måske bliver afvist af nogle af de ældre, som egentlig har midlerne og kompetencerne til at hjælpe dem, fordi de ikke forstår, at vi er i gang med en udvikling inden for rap.
der tror jeg, at vi er meget åbensindede og egentlig er klar til at tage imod alle, så frem at vi kan se talent i dem. Fordi der er selvfølgelig forskel på, om man har skrevet en rapsang og kommer op og prøver at stå freestyle i studiet, eller man har lavet sit hjemmearbejde og virkelig vil give den en skalle. Og ligesom med alt andet, når man laver noget frivilligt, så er det der med, klikker man godt med folk, du ved. Og kan man se noget, som man synes er sjovt at arbejde med. Fordi ja, det er jo det, der er også vores skala for, hvornår vi gerne vil gøre tingene. Så har vi, synes vi det er sjovt, har vi lyst til at lave det. Fordi vi får, altså var det et normalt arbejde 20-16, og vi havde et specifikt mål om, at alle bare skulle have lov, så kunne man sige, så var det ligesom det, der var målet. Men vores mål er jo at udvide og have det sjovt, du ved. Jeg bruger måske op til 30 timer om ugen af min egen fritid på at sidde og arbejde med mange af de her kunstnere. Så er det sgu også vigtigt, når man sidder i en 10-timers session, så man faktisk kan holde hinanden ud, ikke? Ja, eller og folk er forberedt og tager det lige så seriøst, som man selv gør. Så det er også derfor, at selvom vi har det her tilbud, der er åbent for unge, så er der altså også nogen, der bliver valgt fra. Og det er simpelthen fordi, at der er ikke nogen grund til at tage den produktive tid for dem, der rigtig gerne vil det eller har talent. Nej, det er det. Og mange, ja. Ej, men altså mange tror også bare, du ved, at de kan det ene og det andet, og uden man behøver at øve sig. Altså, det er ligesom folk, der tror, at de kan blive rige uden at arbejde, du ved. Det er en eller anden folkesygdom, vi har, at jo, altså, at man ser det på TV'et, nå, okay, så er det sikkert ikke så svært, du ved. Men jeg tror også, det er fordi, man ser måske mange af de der kunstnere, for eksempel Arty Ardit, som er rigtig meget op i tiden. Han lavede en sang ud, som virkelig blev hyped, og så blev han stor. Men jeg tror, mange af de unge, hvad de ikke forstår, det er, at han måske har været i gang med rap 10 år, inden han lavede den sang og slog igennem på det og kom frem. Så er der mange, der bare tænker, at man skal bare lave et one hit wonder og lige gøre, hvad de andre gør, så kommer man frem. Men man bliver nødt til at være nytænkende. Ej, det er ikke sådan helt... Vi har ikke sådan en vanvittig historie nu, men vi håber på, at det kommer, og vi har snakket lidt med Kulturmaskinen. Ja. Om at lave et studie op hos dem, og så hjælpe hinanden med alle mulige ting. Ja, selvfølgelig. Det håber vi, at vi kan få i stedet for. Ja, få et samarbejde om at købe. Ja, fordi så kan vi også få et større rum, du ved, og folk de kan sidde og chille og hygge. Og, altså, når vi laver vores møder og sådan noget, så er det mest sådan nedenunder. Ja. Der ville det være dejligt, hvis det kunne være i sådan, vores egen lokaler. Det kan jeg godt. Hvad er det, der er nedenunder? Jamen, nedenunder er der egentlig sådan forskellige ting, sådan lidt at blive varp, koncert, der kan du komme ned og lave en koncert, eller har du lyst til for eksempel altså vi har mange kunstnere inde i det blå kvarter, så har du lyst til for eksempel at lave en kunstudstilling, der er der tit, du ved. Ja. Og der har lige været det der hedder Urelaterbar, som også bare var sådan en enkelt dags event, men det var sådan tre forskellige kunstnere, der havde lavet deres egen bar rum, du ved. Så var der nogen af dem, de havde lavet sådan en kasse, du ved, og så kunne man kigge ind, og så var der nogen, der skulle have hænderne ind, du ved, og så skulle de hjælpe sådan ad med at blande en drink, hvor den, der havde hænderne ind, kunne ikke se, og den anden skulle sådan prøve at sige det, og der var sådan en, der gjorde det grin med diagnoser og sådan noget, så gav sådan et langt. Og så var sådan, hvad fejler du-agtigt, ja. Og så fik man sådan en kort med et eller andet sjovt, ja. Og så var der sådan en guld, bare, hvor det bare var helt guld, du ved, og hende, der havde lavet det, var også sådan helt spraymalet i guld og sådan noget, der var meget. Så der sker alle mulige forskellige ting. Der sker rigtig mange forskellige ting, ja. Og der er også bare andre, der laver sådan lidt ligesom os, hvor de måske laver en, men det er sådan lidt mere, så laver også, der er en, der hedder Eline, det er sådan hende, der står meget for det her med. Ja. Og hun laver for eksempel meget sådan noget DJ, sådan noget electric, ja. Du ved, om aftenen, natten, du ved, hvor folk bare kommer og drikker. Og, ja. Og det samme med sådan, der har været noget jazzfest, altså ikke jazzfestival, men jazz, hvad hedder det? Noget jazz, hvor folk de bare kommer, og så er det open jam jazz-agtigt, ja. Du ved, og noget spoken words, og, altså, så det er virkelig bare... Altså, det er virkelig bare alle mulige forskellige, der kommer herned sådan der, og får lov til at lave ting. Fordi det der, altså det hele kommunen gerne vil, det er bare, at der sker noget hernede, du, ja. Altså. Fordi det er jo ikke kommunens område, det her. Altså, det er jo ejet af nogle andre. Og så har de bare fået lov til at give, altså så har Odense Kommune bare fået lov til at holde nogle af de her blå container her, og lave sådan en miljø ud af det, kan man, ja. Sige. Men det er jo lidt inspireret fra det der Institut X ude i Aarhus.
hvor de har sådan en hel masse, altså man kalder det lidt sådan Aarhus Christiania, du ved, men der har de bare sådan en hel masse container, og folk bor i dem. Ja, og, så har jeg godt hørt om det. Ja, du har ja. Og det er sådan ret fedt sådan et koncept, du ved. Jeg tror, det er lidt af det samme, de gerne vil have. Ja, de gerne vil prøve at komme her. Ja. Jeg tror, at folk har fundet ud af, at i og med, at vi har YouTube nu, så i gamle dage, der skulle du jo have en mulighed for at komme ind og sidde og lære de andre, og man måtte prøve sig frem. Nu til dags, der ligger alt viden bag producering og så videre, det ligger online. Men man skal selvfølgelig også være rigtig god til at grovsortere i det, fordi at hvem som helst kan lægge en video op. Så, og nogle gange kan det, folk laver, virke godt, men i sidste ende, så kommer der måske ikke sådan et, hvad skal man sige, godt produkt ud af det. Så jeg tænker, at den største forskel er netop, at vi har fået alle redskaberne lige ved hånden, så man egentlig kan blive utrolig, utrolig dygtig alene på sin egen tid ved at være derhjemme. Ja. Du skal ikke ind og betale for undervisningsteam eller det ene og det andet, og du behøver ikke købe en dyr guitar for at starte op til. Man kan starte med at rap, finde et beat, ikke? Og så kan man arbejde sig frem derfra. Og altså, man kan jo være, hvad hedder det, pladeselskab og label i sig selv nu til dags. Ikke sådan nogle små indie-selskaber, som mange laver, ikke? Men det giver også en mulighed for, at folk kan være meget mere kreative, end man kunne. Fordi nu er der ikke en A&R eller en scout derude og sige, det der, det er noget, der kan noget, og så får du studietid. Nu kan man egentlig være så kreativ og kunstnerisk, som man vil, og gøre det inden for sin egen rammer, uden at der er nogen, der ligesom vælger at sætte dig i en boks, at det her det er kommercielt, og det sælger, ikke? Og det er også derfor, jeg tror, at rap det udvikler sig så hyppigt og hurtigt, som det gør lige nu. Ja. Alle kan få lov til at være rapper nu, du ved. Alle kan få lov til at være musiker i det hele taget, du ved. Så selvfølgelig, man kan sige, at førhen var der måske ikke så meget lort, som der er nu. Men fordi at der blev måske meget filtreret fra, men til gengæld var der heller ikke lige så meget guld, som der er nu. Fordi at der er rigtig, rigtig, rigtig mange folk, der er super gode. Som bare, altså som enten ikke aldrig nogensinde får deres gennembrud, du ved. Men der er bare en hel, altså der er en hel, jeg tror faktisk det, man kan sige allermest, det er, at den her undergrund, vi har i Danmark og mange andre steder, det er egentlig et resultat af, at alle kan få lov til at lave musik nu. Fordi ellers så ville du ikke have hele den her undergrund her, som vi har, hvis folk de alle sammen skulle signe, du ved. Altså vi har så mange forskellige visioner, altså jeg har i hvert fald en vision om at have noget pladeselskab måske op og kørende, noget en talentudviklingsskole faktisk, som man har set over i Aarhus, så man har nogen, man kan gå til, der ligesom kan rydde, eller hvad hedder det, se skoven for bare træ, eller hvad det er, man siger, ikke? At have sådan et Malani-hus, du. Altså det er jo, det læner sig, ja, det jo fint sikkert op af, hvad Mark han snakker om, men det her med, at vi har et eller andet sted, der ligesom også kan fungere som lidt en fritidsordning, så vi kan få nogle af alle børnene ude fra gaderne, du ved. Og så egentlig skabe et sted, hvor, jamen, har du lyst til at spille musik, så er det godt. Så er det godt nok, du ved. Har du også bare lyst til at sidde og spille FIFA med dine chaps og sådan noget der, du ved. Så er det også fint nok. Så vi kunne godt tænke os, at Malani, det gik hen også og gjorde en eller anden samfundsrelevant ting. Altså en ting, der sådan ligesom kan hjælpe nogle af de svageste. Vi har en festival, stor koncertagtig her til næste sommer forhåbentlig. Det er egentlig meningen, hvor vi vil have en masse urban musikere, rapper osv. kan få lov til at komme op og spille, og vi vil selvfølgelig selv gerne spille en stor koncert, du ved. Vi har mange visioner, og 10 år det er også altid langt at kigge ud i fremtiden, men man skal jo drømme. Vil du tage den, eller skal jeg? Jamen altså, det er jo, i princippet er det jo forbogstaver på mange af de mennesker, der er med, altså i hvert fald den gruppe af bestyrelsesmedlemmer, der startede. Det er Markus, Mark, Mikkel, så har vi Alexander som A'et, og vi har Louis som L, og så satte vi Ani på, fordi at vi drikker Albanien, hvad det er. Jamen igen, den der Odense. Det er det odenske tryk, ikke du ved? Ja. Så håbede vi også lidt på, at vi kunne få dem som samarbejdspartner. Ja. Det virkede så det var okay. Så hvis I gerne vil have en sponsor, så bare et eller andet af deres navn, ind i jeres navn, og så sig det til dem.